Yes, god onsdag. Godmorgen, stadigvæk klokken kun halv ni. Så jeg skal lige uploade en ny video. Så man kan I have en god sommer 2023. Og der har jeg lavet video, men jeg er nødt til at lave et par gange, sådan noget, for den sidste jeg lavede var ikke særlig god, tror jeg. Så det tror jeg ikke, der er nogen af mine videoer, men jeg laver bare sådan en ny dyks. Men det er jo perfekt sommervejr nu. Så, men når jeg sådan set, løber tør på penge igen, jo. Så, men det er jo så ikke den eneste i verden, der er jo, så der er jo så 10.000 vis af børnefamilier i Danmark, som har så lidt penge, de kan ikke tage på sommerferie. De kan ikke tage ud og bruge et par 1.000 kroner for sjov skyld og spise og sådan noget, tage Legoland eller noget. Kører de på først, så har de ingen bil, hverken bil eller kørekort. Så er de på kontanthjælp eller førtidspension. Så, og så har de altså ikke en krone. De kan ikke bare gå ud og bruge 2-3.000 kroner for sjov skyld. På at tage et eller andet sted hen i Legoland eller så bruge 2.000 på det. En lørdag for sjov skyld. Så der var der 10.000, der er ikke bare 10.000, der er gange 100.000 familier i Danmark, som ikke bare kan gå ud og bruge 2-3.000 kroner på sovskyld. Så der er også noget mere, man gør som ung. Som ung er over en i mand, man går ud og bruger 2.000 kroner på drinks i København for sovskyld. Det er sådan noget, man gør, eller køber en flaske hvidvin til 600 kroner på en café. Så det er sådan nogle ting, man gør, når man er ung mand, uden man tænker sexen sådan videre nærmere over, at man også skal have penge næste måned, man skal have penge. Hvis nu ens penge, løn ikke kommer, eller pension, eller kontanthjælp, så man lever for en dag ad gangen, lever en måned ad gangen. Nej, så nogle børnefamilier, der er lav med penge. Sådan en mor der har 2-3.000 kroner tilbage resten af måneden. For eksempel nu har 2-3.000 til mad, og så går jeg ikke ud og køber sko og tøj for 2.000 kroner for sjov skyld. Eller tager en tur i Tivoli og bruger 2.000, og så har 600 kroner tilbage til 20 dage. Sådan ting kan man altså ikke gøre, hvis man har børn og sådan noget. Så det kan godt være, at det er perfekt hver dag, man kunne sagtens tage Tivoli i dag, også i morgen og de næste 10-20 dage. Så det så bare kræver, at man har 20.000 kroner til at tage Tivoli hver dag. Så. Der er flere hundrede tusind børn i Danmark også, som opvokser med forældre, der laver med penge. Så. Som bliver nødt til at prioritere og sige, at altså de få penge, der er, det er så til at betale husleje, elregning og regning, så der er tag over hovedet, plus skal der være nyt tøj, plus skal der være mad og så. Så er der så ikke rigtig nogen penge tilbage, så skal også bare spare en lille bit smule, skal der også spares op. Så er der faktisk kun penge, 100 kroner om dagen til mad og så. Altså ikke særlig mange penge, 100 kroner, det er 3.000 om måneden. 100 kroner om dagen til mad for et voksen og to børn og sådan noget. Det er jo nærmest ingen penge. Så når det ost koster 35 og så. Så jeg er altså ikke den eneste i verden, der render rundt og er lav med penge og sådan noget. Det er det altså fleste mennesker har ikke særlig mange penge. Så derfor må man så forsøge at få en god sommer. Det er ikke sjovt. Det er ikke så sjovt at rende rundt og ikke kan bruge nogen penge og sådan noget. Så det er sjovere at have nogle penge at gå og bruge sådan. Det har man så ikke, og så det må man så lære at leve med. Men nu vil jeg lave noget andet, spille computerspil. Giv jer en god sommer, og så kommer til at lave et par stykker af de videoer. Jeg har betalt mine regninger. For den her måned mangler jeg et gebyr på 300 kroner på mit shopkredit. Om et par dage, det er det eneste, der mangler, så jeg så betalt det hele igen. Så det er jo fint nok, og nu kan jeg jo så holde sommer her i hjørnet her.